Hej guys, i dag skal vi spille en ny Tycoon. Og ja, vi skal bare se, hvad den kan gøre. Det er en 2-player, som mig og min bror, vi er sammen. Og vi tager den her. Vi er sammen. Det er en 2-player, så vi er på samme Tycoon. Så ja, vi skal se, om vi ikke kan udføre den til vores mål. Så Du skal trykke på det her. det skal vi prøve. Det skal vi nemlig prøve. Forstår du det? Forstår det? Så det er, hvad vi skal prøve. Det er vores mål. Bare klare det her. Og klokken den er 11:54, så det er tidligt. Vi gør det her på en måde, kan man sige. Det er tidligt. 11. Eller pixels, eller... Ylles, du skal lade være med at dræbe mig. Vi er på hold. Hvorfor kan jeg så dræbe dig? Det forstår jeg heller ikke. Stop. Jeg kan jo ikke dræbe dig. Jo, du kan. Hvordan kaster du? E. Ja, og vi er ikke noget langt endnu. Den kommer nok til at tage en del tid. Det er nu bare for helvede. Min bror, han gider ikke lade mig være. Det kan jeg ikke sætte op på her. Bro, jeg kan ikke engang købe min team. Og ja, det er en lidt tit, vi gør det her. Jeg vil se, du kan købe til 5.000, du kan købe dit Steam-art. Det er 5.000. Ja, I know. Men det er ikke så tit, vi gør det her, men vi gør det lidt. Du kom her. Kom. Jeg mener, det er stort. Kom. Hvad, mor? Ja. Det er bare min mor, guys. Guys, jeg står lige efter, jeg står lige noget. Ja, det var mig, der lige dem der. Så der er jeg har den. Det er mange penge. Vi skal ikke kun købe money nu. Og det her nede, det er mure, guys. Vi sætter os noget, så kan I se. Det er mure, som jeg har købt. Så er vi her. Sådan noget. Den dræber mig. He just can't find me. Jeg dræbte mig selv, Alexander. Jeg var low. Bling, bling, bling.
Så der skal vi lave en kamp. En løbkamp. Nej. Så vi bare. Og måske kommer vi til at lave flere videoer. Sikkert. Så nu kommer nu løbkamp. Nope. Men vi har købt en mere moneymaker. Hvorfor har du fået mig lidt til at købe alt muligt? Jeg skal lige købe noget. Jeg var tæt på. Men den er prisen om kamp. Se, og nu opgraderer jeg min house walls. Det er ikke langsomt, du ikke gider. Se, så nu har vi nye walls. Det skal lige have sådan der. en kamp. Sådan der, den må få. Det er bare en kamp. Okay, nu lader du mig også være, okay? Det er en kamp, din handy. Se, hvor meget jeg har. Nej. Okay, vi skal derhen, Alexander. Jeg kan ikke se. Vi skal til det grønne noget. Hvorfor noget grøn? Så. Okay. 3, 2, 1, nu. Nej, herhen. Har du det for? Se, jeg bare fast. Du har købt noget. Jeg vil lage en slæger. Nej, jeg siger, Don't get venter that. bare. Hvordan? Q. Så nu sprinter jeg også jeg er meget hurtigere end dig. Ja. Jeg tror, at min bror han vil følge med, guys. He is just too slow. Nå, Jimmy slår lidt. Kig på mig. Jeg lager. Og tak, det vil jeg også. Det kan du ikke. Du skal have din, hvad Og prøv at se din art. Din art. jeg har den ikke. 5.000, Alexander. Jeg har den ikke. Jeg har 5.000 for at købe våben til dig selv. Og fænk siger Semmerfi. Det tror jeg ham. Du er ikke ham. Bye. Der er en af dine art efter mig. Der er en af dine efter mig. I don't do a shit. Tror du ikke, jeg får? Two about you. Altså, er du også ligeglad med, om der er en demon i vores hus? Ja. Hvorfor? Han attacker også dig. Hvis der er en tom dør. Og jeg fik money, jeg dræbte dem. Han tager ikke noget. Bling, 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 bling. Man kan fucking tage en andens penge. Hvis man kan tage en andens penge. Jo. Prøv selv at tage min ind. Sejt det min. Sejt det min. Sejt. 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 Får man penge at dræbe dem egentlig? Nej, men det gør man ikke. Hvorfor sagde du så, at du fik? Det får jeg heller ikke. Dræber en slayer. Jo, jeg gør det der til min art. I don't do a shit. Du dræbte din teammate. Så dræber jeg også bare en, hvad den slayer, jeg Pick up. Men får du money i dine nære? Nej, det gør jeg ikke. I got money. Hvor mange money har du? 4.000 nu. Nu har jeg. Hvorfor er jeg en pige? En pige. Har du købt det der blå diamant?
Ja. Se. Her der står også til sammen. Og nu skal du det var bare en med, hvor du kunne købe det fra. Nu skal du spare op til en art. Jeg kan så få det udvåben. Fuck, Alexander. Jamen ikke det er dyrt i hvert fald. Sene. Jeg var bare ude og købe den og smadre dine niers. Jeg er ude og smadre dine bitches. Okay. Den billigste. Den billigste. Det er... Orby Demon, de er fucking svært at dræbe. Skal vi dræbe dem sammen? Du kan ikke. Hvor? Kom. You are too trash. Vi dræber dem. Nå, det er hende der deroppe. Er det Darky? Nej, Orby Demon. Ja, det der. Ja, Orby Demon er, hvad det hedder. Jo, det er jo Darky. Nu vil jeg lige sjølle hans money. Jeg dræber bare en normal demon. Pick up money. Men hvor er en del mange penge af? Hvordan er bare lade mig ikke dø? Slayer, jeg dræber en slayer. Fuck, jeg er lige der. I pick up hans money. Jeg købte op i min art. Den er bedre. Bro, de stader mig mere, end hvad jeg stader dem. Den er så stærkere. Ja. Nej, mine flere er så stærkere. Slayers er bare built different like that. Og jeg dræbte ham lige med ikke ret meget liv. Slayers er bare built like that. Demon, de er fucking slappe. Hvad? Demon er slappe. Ja, dine Slayers er meget stærkere. Ja. Min slags er bare built different. Og mig. You be each der built different. Hvad? You be each der built different. Det er Uber Eats guy. Kæft, der er stedet, det er dyrt på sin 9.000. Der er det en dyrtejflod. Når jeg får 2.000 med money, så er jeg råd til at lave en briefing, så er det 32.000. Alexander, prøv at kigge på min money. Does it look like that? Det var shit. Alexander, er du klar til at dø? Alexander, hvor mange penge har du? 6.000. Det er så bare bedre. Så kommer jeg til at spørge til sound, hvis der... Nej, ikke sound. Hvis der er, så vil jeg gøre det. Jeg fik lige nogle money gratis. Jeg har fået en nyt weapon. Det er en mochi ore. You stupid motherfucker. Vi skal lige ikke spille der mere. Hvorfor er det så? Nej, det er lidt tidligt. Godt. Oh, dang it. Oh, dang it. Jeg er bange. Guys, det her er ved at blive det sidste for den her video. Du er bange. Fordi jeg har ikke ret meget strøm på min telefon, som jeg filmer fra.
Ja, der er større, det bliver det for den her video. Ses i den næste. Hej.